Her på TV2 1000 Danmark er det nu blevet tid til kortfilmen Hævnens Time. Læn dig nu rigtig godt tilbage og nyd den, og husk så også at besøge os på YouTube og Facebook. Vores bedste ven.
vi nu? Hvad går vi nu? Hvad går vi nu? Hvad laver I? Hvad laver Thomas der, hva'? Jamen, det er det. Ej, det kan ikke blive det her. Er det kommet af nørden? Jo. Ja, nej. Det er sgu der, mand. Nej. Nej. Det er nørden, mand. Fuck, det er... Ej, jeg har holdt det til. Jeg har holdt det. Vi kan ikke blive sikring. Skal du lære det, mand. Det er nørden, mand. Det var ret dårligt, det der. Og kom. Hvad er det? Hey, Chang! Jeg vil give dig en mavepuse. Ej, hvad gør det? Åh, oh, syg, mand! Åh, oh, hvad fanden laver du? Vi ringer fucking til politiet. Kunne vi godt tro? Ikke fucked. Fuck. Det er da ikke noget godt. Hvad laver du? Det er da det mønner ved folkens politiet. Ej, nu. Skal vi vende sammen, Søren? Det var så nært om mig. Nej. Ja, det var kortfilmen Hævnens Time. Den er ikke meget længere. Jeg håber, I nød filmen og fraklippene. Husk at tage tøs på YouTube og på Facebook.